Jeg valgte den her studieretning, da jeg interesserer mig rigtig meget for film, og jeg synes, det er rigtig interessant også at få mulighed for ligesom at lære, hvordan medierne påvirker mig i min hverdag. Hvis man har noget baggrundsviden, så gør det lidt nemmere at sætte sig ned og spille, i stedet for at man bare får stykket et instrument i hånden. De kreative fag, de åbner rigtig mange døre, og det er fedt at kunne kombinere det med de ordinære fag. Det er også en mulighed for dig som elev at få lov til at lave nogle ting, som virkelig interesserer dig. Det er andet end bare at sidde med en bog. Man lærer at kunne videregive noget til nogle andre mennesker. Man lærer at analysere, hvad andre mennesker selv har skrevet. Vi udfolder os på mange måder i mediefag, blandt andet kreativt ved at lave vores egen film. Jeg har fundet ud af det, at jeg har lært at bruge musikken aktivt, og så har jeg mødt en masse mennesker med den samme interesse som mig. Du som elev får mulighed for sådan at være mere dig selv og få lov til ligesom at dyrke dine egne interesser. Og jeg kunne forestille mig, at i de andre kreative fag, der har du de samme muligheder for at udvide din horisont.